der nogen, der siger, at du rammer pænt. Og så skal du ligge på langt til det pænt, det kan du nemt. Altså lige frem der. Yes. I dag der skal vi byde velkommen til 3 smukke kvinder, skabt af kunstneren Berit Bente Nordheim. Og de udgør et meget flot og elegant kunstværk, og de ligger vejen forbi Løgstør i forbindelse med Muslingefestivalen, og at Løgstør by fejrer sit 500 års jubilæum. Og der er lagt op til en kæmpe fest hele året. Og hvilken slags kunst er så oplagt, når man fejrer en by som Løgstør lige ved vandet, med en historie som købstad, hvor mange skibe har lagt til? Ja, det er selvfølgelig kunst på vandet. I den forbindelse besøger de her 3 både Løgstør på deres rejse, som startede i Aalborg og slutter i Aarhus til oktober. Og bådene de hedder på dansk livsbåde, og de repræsenterer hver især en fase i kvinders liv. Den unge, den gravide og den aldrende. Den første fase, det er den unge, og dette skib er lavet med længsel. Unge mennesker er i konstant forandring og længes efter at blive stor og voksen, og så glemmer man tit at nyde det sted, man er i livet lige nu. Inde i kahytten på en unge kvinde, der er en skattekiste, hvor folk har mulighed for at lægge personlige breve om drømme og håb og længsler i. Det er skrevne på papir, som mange unge mennesker slet ikke bruger i dag, fordi vi har smartphones og computer osv. Så hvis man har noget, man ikke ønsker at dele med andre, men som man alligevel gerne vil have ud i verden, så har man mulighed for at dele det i al hemmelighed ved at putte det i skattekisten, som aldrig bliver åbnet. Den næste kvinde, det er den gravide, hvor skibet er lavet med liv. Og her er maven kahytten. Og her i Løgstør, der har børn og unge, de har mulighed for at male og tegne på muslingerne, som kan sættes fast på, det er så gammelt med valg, det skal sættes fast på den gamle her. Og så kan man male og sende med videre på rejsen, så der er et lille indslag fra Løgstør. Den tredje, det er den sidste, og det er den gamle, og her er skibet lavet med minder. I denne fase af livet, der mindes man, hvad man oplevede som ung, hvilke mennesker man mødte igennem livet, og man har en masse minder at glæde sig over. I denne fase, der bliver det også en del af livet at miste nogle vigtige personer, som har skabt minder i ens liv. Den gamle kvinde har 19 galionsfigurer på sig og symboliserer portrætter af nulevende kvinder over 70, som alle har det til fælles, at de har forbeholdt sig til andre kulturer end sine egne. Kunstneren Berit Bente Nordheim har med disse 3 både skabt et kunstværk, som vi alle er en del af, i hvert fald os kvinder. Så med disse ord, så håber jeg, at I Løgstør i dag og i Vesthimmerland vil byde velkommen til disse smukke kvinder, som hver især repræsenterer noget i os alle. Tak. Det hjælper på et skrabetine. Hvad er Zoe? Alle sammen. Jeg bruger en vand til god. Nå ja, altså. Hvad siger du?
bare til det. Der var en, der snød. Kom bag. Snyder man, så er man bag. Det også ridder. Jo. Så tager vi. Kommer. Det var det. Så hvis fruen vil sidde derovre. Men så tænker jeg, så sidder I alligevel. De der store rakkelægsskåler, så har jeg noget knust is, og så var det med en hammer, og så er der på nederst på hylden. John ved, hvad for noget det er. Alrighty then. Ja. Jeg ved, om den kan blive for kold, sådan en her, der skal sagsfred. Ja. Ja, og så har vi lavet et vers specielt til Muslingefestivalen. Er I klar? Ja, godt. Følg klar. Til muslingfest i vores skønne by, ja, vores skønne by, ja, vores skønne by. Og alle gæster, de må statyre, de spise gilde i stallen. Og vægter lavet går glade rundt, og synger viserne øst i mund. Fornøjer gæster i hver en stund, ved både havn og i staden. Velbekomme. God aften. Til Kanalbrydens Lykken. Og det er jo sådan, at i år, det er jo et helt særligt år for Løgstør, fordi vi fejrer Løgstørs 500 års jubilæum. Så skal vi lige have det ind i gang. Og det er jo sådan, at hver fest, den starter jo med champagne, og der er jo ikke noget, der går bedre til champagne end østers. Og derfor har vi valgt, at i dag også, det er jo en festdag, vi skal starte med champagne og østers. Så er det der selleri. Der har I sådan en frostpakke. Det er det hele. Det er 2,5 liter, ja. Okay, det er fint. Det er det.
sådan, er der noget, du skulle ligne. What
lærer jeg som nogen, der ikke er så. De har nogle tørre vejr. Jeg er 2 til at vide. Hvad? Ligesom det tomme øl her. Værsgo. Ja, I tager bare lige en serviet. Står her på bordet, så er I. Og du tager op, ja. Det er nogle blokmuslinger. Og de har sådan, det er sådan nogle vildt, de har Ja. Og en med svinekød. Nej, det er en kylling. Lomsen, den har kylling. Hvad? Er de store? Det er en Frankfurt til 35, vi har til 25 år. Nej, du er ikke bange for det. Den er lige ved siden af det. Nej, jeg tror også, den skal ud igen. Nå ja, det kommer herfra. Men det klarer jeg ikke. Men det er fordi, at den har så stor en hjem, at den er vant til den hele tiden. Den er lige så den er... Ja. Men det er muslinger, og så kan man se her, det er ligesom kindtænder, så det er simpelthen knusekloen, og det er også den, der er størst, for det er den, der skal lægge flest kræfter i, hvor herover det er saksen. Det her, den klipper med. Så jeg kan vente den op. Ja,
Vi har fanget en kæmpe krabbe. Fanget en Ja, kæmpe ja. Nummereret fra 1 til 100. Og det koster kun 100 hernede. Men det går vist pænt frem, altså. Det er ikke bare hvem fører nu? Det kan ikke se noget. 22. Nej, se der nummer 7. Altså ikke helt. Der er de 3 første. Det er lige rendt op. Det er ikke så godt, det her række. Hvem har vi nummer 2? Nummer 35. Ikke ret meget. Så udvider det sig af sig selv. Og har I fået brosyre? Nej, det tror jeg ikke. Nej. Se Christian, så står du, og så sådan. Man ikke kan finde ud af. Det er om at bag med det. Det ved jeg aldrig, hvornår det sker. Så er det. Præcis. Ja, I bliver jo hentet hernede. Rene vitaminer. Ja, det er rigtig bare. Ruller i jakken. Ruller i op. Det tænder på, hvis du har. Og så kommer der mayonnaise på det. Det var også det. Ikke mange lokale. Nej, okay. Kan vi komme med, kan I ikke?
again. When we get to the garden party, they all knew my name, but no one recognized me 'cause we didn't look the same. And it's alright now. I learned my lesson well. See, you can't please everyone. Tell you got to please yourself. And I said, Jolene, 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 I'm begging of you, please don't take my man. Jolene, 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 oh please don't take him just because you can. He talks about you in his sleep. There's nothing I can do to keep from crying when he calls your name, Jolene. And I could easily understand how you could easily take my man, but you don't know what it means to me, Jolene. I said, Jolene, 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 I'm begging of you, please don't take my man. Jolene, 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 oh please don't take him just because you can. Well, you could have your choice of man, though I could never love again. He's the only one for me, Jolene. I had to have this talk with you. My happiness depends on me, whatever you decide to do, Jolene. I said, Jolene, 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 I'm begging of you, please don't take my man. Jolene, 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 oh please don't take him just because you can. He talks about you in his sleep. There's nothing I can do to keep from crying when he calls your name, Jolene. And I can easily understand that you could easily take my man, but you don't know what it means to me, Jolene. I said, Jolene, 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 I'm begging of you, please don't take my man. Jolene, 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 oh please don't take him just because you can. Jolene, Jolene, thank you.